Brian Mikkelsen. Brian Mikkelsen. Brian Mikkelsen. Jeg er enig med politidirektørens vurdering af, at det var en fejlvurdering. Igen, det er indsatslederens vurdering. Efter min mening var det en forkert vurdering. Det skal ikke lov til at finde sted mere. Autoen skal ikke lov til at dirigere rundt og drive gæk med myndighederne, med politiet. Politiet kan sagtens håndtere sådan en flok autonom. Selvom de er mange af dem, så er de jo ikke særlig kloge. Altså, de har ikke opfundet særlig mange skarpe knive i skuffen. De er jo skæve og vinde af fuld. De er fulde og så videre. Og så er de heller ikke særlig stærke. Brian Mikkelsen. De har ikke opfundet særlig mange skarpe knive i skuffen. Selvom de er mange af dem, så er de jo ikke særlig kloge. Brian Mikkelsen. De er jo skæve og vinde af fuld. De er fulde og så videre. Stop. Vil vi stoppe ungdomskriminaliteten, så sætter vi hårdt ind. Vi er uenige med mange af de kriminologer, som mener, at straf ikke hjælper. Der har vi en holdning i en borgerlig regering til, at straf hjælper. Straf hjælper. Straf hjælper.